lytter til Stifterens podcast, en podcast om iværksætteri, livsstil og succeshistorier. Jeg er jeres vært Abdel. Velkommen til. Dagens emne er kreativitet. Altså, er du en kreativ person, eller er du ikke? Det er nok det helt store spørgsmål. Og med tiden, så har jeg fundet ud af, at jeg har altid troet, at jeg var en meget, meget, meget kreativ direktør. Jeg har altid troet, at jeg var meget, meget kreativ til at planlægge ting. Også generelt det med sociale medier. Hvis det er, at du styrer sociale medier, og det er dit job, altså det er dit ansvar, at der kommer nogle rigtig fede Canva-billeder, YouTube-videoer, hvad har du, så kræver det også, at du er meget, meget kreativ. Og nogle gange kan vi kan godt have en tendens til at tro, at vi er bedre, end vi egentlig er. Fordi jeg har bare fundet ud af med tiden, det der med kreativitet, jeg har altid troet, at jeg havde øje for det, men når man så ser en person, der rent faktisk er kreativ, når man så finder ud af, at den person, at den vedkommende, de billeder, altså de der kreative billeder, der bliver postet, videoer, hvad har du, de spiller ind, det er noget helt andet, end dem du havde tænkt at planlægge, dem du havde tænkt dig at ligesom poste, og det får også helt andre resultater. Jeg har fundet ud af med tiden og med mit firma, at det er okay at lige tage en step back og rent faktisk lade folk styre showet. Jeg har en tendens til ligesom at gerne vil styre det hele, og det har jeg haft fra meget, meget, meget tidlig dag. Med tiden så finder du også ud af, at der er nogle mennesker, der er bedre end dig til mange ting. Og det bliver man nødt til at acceptere, og hvis du ikke accepterer det, så vil du dø ligesom en andre firma er gået konkurs. Det er det, du kan forvente. Hvis du ikke har tålmodighed til at lade folk ligesom vise, at det er de gode til. Lige hurtigt, hvis I ser den her på YouTube eller lytter med, så må I meget gerne subscribe og like. Og det samme gør sig gældende på Spotify. Hvis I lytter med på Spotify eller er på podcast, så må I meget gerne lige bedømme og følge. Jeg kører ingen reklamer, derfor vil jeg rigtig gerne ud til flere folk, så jeg kan dele min erfaring, men også generelt de gode råd, jeg kan komme med, og også dem, jeg får at vide, så jeg kan give det videre til jer. Tusind tak, fordi I gad at lytte med. Tilbage til showet. Og du tror, du er god til det hele. Selvom at det faktisk er noget, at det man bliver nødt til at være, hvis man er en stifter af et firma. Du skal kunne det hele. Du skal kunne markedsføre. Du skal kunne finde ud af kundeservice, salg, indkøb, lægge budget. Altså du skal nærmest have styr på det hele. Og det kan godt tage overhånd. Du kan godt tro, at du er bedre end andre, fordi du har gjort det alene i så lang tid. Men nu hvor jeg har ligesom taget et step back fra vores sociale medier, at det ikke er mig, der længere laver sociale medier, at vi har fået en til at lave vores mails, altså det, vi har fået ansat en til at ligesom styre vores mailflow, styre vores SEO på Google, og også generelt, alt med hastigheden på hjemmesiden, og hvordan billederne er størrelse osv., alt det, jeg tænker, de spiller ind. Men som dengang du var alene i firmaet, der skulle du have styr på det hele. Og der skulle du finde på nogle kreative måder at have styr på dem. Og jeg har fundet ud af nu med tiden, hvor jeg har sådan taget lidt mere step back, og rent faktisk er blevet mere en CEO, der sådan måske holder øje med det hele, i stedet for specifikt ind i én ting, at der er nogle mennesker derude, der er meget bedre end dig til specifikke roller i firmaet. Og sådan bliver det også. Du bliver nødt til ligesom at sluge den hårde pille og acceptere, når det kommer til SEO på Google, så er der nogen, der er eksperter til det. Det kan godt være, at du kan finde at skrive gode artikler, og du kan få hjemmesiden til at være oppe, men der er nogen, der er bedre end dig til det. Når det kommer til at være kreativ med post på sociale medier, det kan godt være, at du har gjort det alene i et år eller halvanden, men der er faktisk nogen, der er bedre end dig derude til at gøre det, og derfor bliver du også nødt til at acceptere de mænd og kvinder, som er bedre. Og det har bare fundet ud af med tiden, at det er sådan en relief, altså det har været en relief for mig, fordi at jeg har kunnet tage ligesom et step back. Så hvis du er derude, og du tænker, at det der med at lave Google, SEO og Facebook, at hvad har du, sociale medier post, og du er mega kreativ,
det skal du også være. Du skal have en lille, du skal kunne have en lille procentdel af kreativitet i dig. Men når du bliver større med firmaet, så bliver du også nødt til at acceptere, at der er nogen derude, som er meget bedre end dig til nogle specifikke ting, som gør, at hjemmesiden i den store helhed vil fungere bedre. Så det er okay at acceptere, det er du dårlig til, og det er okay at acceptere og at lade andre folk komme ind, vise dig, hvad de kan finde ud af, for det er noget, de sikkert har gjort i rigtig mange år, og selvfølgelig skal de respekteres for det. Det kan være rigtig svært for mange, men det er også et must necessary på et eller andet tidspunkt, hvor du bliver nødt til at tage step back. Tusind tak, fordi I gad at lytte med til denne afsnit af Stiftsans podcast. Hvis I ser det her på YouTube, så må I selvfølgelig meget gerne subscribe og like. Også del det med nogen, I tror måske kan få godt af det. Hvis I lytter med på Spotify eller Apple Play, så må I selvfølgelig meget gerne følge og også bedømme. Jeg kører ingen reklamer, derfor er det også meget, meget værdsat jeres småhjælp. Tusind tak.